det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget mere Restaurant Tycoon. Og min kokke er gået i gang, og min den ene tjener er gået i gang. Og hvor mange penge har vi her? 406. Og jeg kunne også godt hjælpe til, hvis det var, men jeg tror, det går meget godt, fordi der er kun én, to ordre. Spørgsmålet om jeg skal købe tjenerbakker. Og så var der noget med noget team her. Team of the week. Det ved jeg ikke, om jeg skal gøre. Hvordan ser vores restaurant? Hvad er nu det her? Aha. Hvad er det her? Hvorfor har du en hylde herinde, man kan kravle på? Hvor meget koster nogle af de her udvidelser? Tipjar koster 250. Jeg ved bare ikke lige, hvor jeg skulle have den henne. Og Raider Trace koster 100, og Expand Blood koster 600. Og skal vi ikke prøve det og se, hvad vi får? Hvad skete der? Ingenting. Starters, er der ikke? 821. Den tager bare mine skill points. Hvad er det for noget? Så går jeg ud og samler nogle diamanter via de her. Jeg tror da ikke, de er overloadet, fordi skal vi lige prøve at sætte dem igen og se, om eller om det stadig bliver hashtag. Vi har stadigvæk hashtag. Ja. Og nu har vi nogle penge. Nå, ved du hvad, så tror jeg, at vi køber både den her og den her. Hvor meget koster så selve chipjaret?
råd til det. Det koster 50. Det kører vi ind i. Og så tager vi den hurtige vej hjem. Så skal vi bare se, hvor skal vi placere det henne af? Kan det stå her? Kan det ikke stå her? Det gør det i hvert fald nu. Og hvordan følger I med? I følger forholdsvis med. Skal vi lige tage en cinnamon-ål, hvordan det var AS. Det blev der sagt. Hold rør, flad. Jeg kan slet ikke følge med, når jeg kører jer. Der var for lige godt nok mange tips i den der. Og så forstår jeg stadigvæk ikke det der med. Og de tager ikke flere gange, selvom de har tjenerbakker. Så er jeg lige den sidste her. Sådan der. Vi er lynhurtige til at lave mad. Jeg kan ikke gøre så meget mere. Jeg kan tage den her. Ingefær. Det kører faktisk okay. Service 3,5 design 1,1 clean. Ja. 7 cash deroppe. Klar til at bestille.
Det ligner, han sidder ham der. Så var den person lavet. Den kan vi godt lave en gang til. Og så skal den steges. Og så er den færdig. Værsgo, det går lynhurtigt på min restaurant, som bare hedder hashtag, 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 for det må ikke hedde. Hvad laver du op på taget? Hvordan er du kommet derop på taget? Du er ved at bygge en anden etage, eller hvad? Der er meget åben på toilettet. Kan man egentlig sidde på toilettet? Nej, det kan man ikke. Hvor er dine køkkener henne? Ja. Ja, jeg er desværre ikke noget så lidt. Altså, du skal ikke stå inde i bordet. Hvad er det for noget? Hvor meget koster det at udvide restauranten? Har vi råd til det? Ja. Ved du hvad? Lad os gøre det. Så skal vi bare lige have flyttet nogle ting. Move. Og den der kan jeg ikke move endnu. Nej, vi skal tjene penge. Kan jeg move den her så? Nu kan jeg move den. Spørgsmålet er, om jeg skal have fat i et køkken mere, eller det skal jeg jo nok på et tidspunkt have fat i et køkken mere. Lad os se, vi kan move. Jo, hvorfor kan jeg ikke det? Er det fordi, der er penge på bordet? Hvordan gik jeg? Nu gik jeg jo opad. Hvordan kommer jeg nedad igen? Sådan der, over i det hjørne. Og tæppel for to, I kan komme her over i det hjørne.
På ku. Og så er der plads til en dobbelt en herovre, en trippel måske. Det har jeg ikke. Så må I få fire bordet. Og man kan jo godt smide bordene herned af. Vi skal jo bare have et køkken her til, og en kok til, og en tjen til. De fylder godt nok meget, dem der. Sådan der. Så skal vi bare i IKEA. Det kan vi gøre den her vej. Vi skal have nogle flere borde. Bye. Og det var ikke det, jeg skulle have købt. Nå, biscuit. Så har vi ikke råd til mere. Nå, men så venter vi lige, til vi får råd til mere. Ja, skal jeg lave den inden? Vi skal også kunne følge med med køkkenerne og sådan. Og tjenerne. Jeg kan godt se, at de har fået længere at gå. Hvorfor går du igennem køkkenet? Hvorfor kan du overhovedet gå igennem køkkenet? Der er din ordre. Hvor meget koster en tænker, at jeg kan hjælpe tjenerne? Men hvor meget koster en kok til? Jeg tror, vi skal have kokken først. Koster 1000. Og det koster også 1000 for en tjener. Hvem skal have den? Det skal du. Nå, ja. Ja, nu har vi jo da udvidet restauranten lidt. Så skal vi bare lige have sparet sammen til nogle borde. Det tror jeg.
Ikke nogen drikkepenge. Hvad har jeg? Swedish meatball. Der er ikke nogen. Og jeg tror. Jeg tænker, vi slutter episoden for den her. Den her gang. Fordi der var lidt tid før, der kommer penge nok til tjener og køkkener og ting og sager og sådan. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Smid meget gerne videoen en like. Skriv meget gerne en kommentar. Husk at abonnere og subscribe for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.